Jeg har lige læst en god bog. En bog af en tidligere borgmester i New York, Giuliano. Han har skrevet en bog, der handler om lederskab. Og i den bog har han faktisk skrevet noget om det at være tæt på borgerne. Kommer ud og lytte til og høre noget om, hvad det er, de brænder for, hvad de er optaget af. Og hvor han så kunne se, hvordan det, at han lyttede og tog borgerne alvorligt, hurtigt løste de opståede problemer, gjorde, at New Yorkerne faktisk kom til at føle sig som en del af deres egen kommune. De følte medejerskab, de følte sig værdsat, de følte sig hørt på og involveret. Det vil jeg rigtig gerne være katalysator på også i Thisted Kommune. Det, at der er et mere tæt og forpligtende samarbejde med erhvervslivet og arbejdsmarkedets parter. At borgerinddragelse, information, kommunikation højnes og styrkes. Og at vi som kommune faktisk godt bliver opfattet som en attraktiv arbejdsplads, og at vi går foran i forhold til sociale klausuler og socialt ansvar. Og så ikke mindst vil jeg også gerne slå et slag for, at vi er en klima-, energi- og naturkommune ved Vesterhavet. Vi kan og skal gøre meget mere for at tiltrække og fastholde borgere og virksomheder, og også uddannelsesdelen til vores område. Og ikke mindst også at gøre brug af netværksdannelse til gavn for, at når vi får samlevere til tilflytterne, at de faktisk også får mulighed for at få job. Vi skal og kan blive meget bedre til at sælge vores område, Thisted Kommune. Naturen er unik her. Der er ikke mange steder i verden, hvor hav og fjorde og søer i fællesskab danner et landskab som det, vi har i Thy. Det er sådan set ikke så ingen der. Så lad os sige, at fællesskab kommer ud over stepperne, så andre også får øjnene op for vores område. Vi kan og skal udvikle vores kommune sammen.